Velkommen til video nummer 8 om syre og baser på kemi B-niveau. I den her video skal vi snakke om Wernicke-diagrammer, og vi skal specifikt se på at opskrive nogle syrebrøker og basebrøker, hvordan vi bruger det til at afbillede syre-baseaktive stoffer i Wernicke-diagrammer, og endelig også kunne aflæse pKa-værdier ud fra Wernicke-diagrammer. Så først og fremmest skal vi kigge på en opløsning med et korresponderende syre-basepar. Det er noget, vi har gjort før. Specifikt, da vi kiggede på pufferopløsninger, og et sådan tilfælde, det kunne være tilfældet her med kulsyre, der opløses i vand, og så får man hydrogenkarbonat og oxonium, og i det vil der jo være det korresponderende syre-basepar af kulsyre og hydrogenkarbonat. Forholdet mellem, hvor meget der så findes, man kan sige, på kulsyreform, og hvor meget der findes på hydrogenkarbonatform, er ikke noget, vi har undersøgt så meget før, og det er det, vi gerne vil gøre nu. Så måden man kunne gøre det på, det var ved at kigge på KOS-værdien, men KOS-værdien den afspejlede jo også, hvor meget oxonium det var, så den var ikke så direkte. Man kunne også kigge på pufferligningen, der fik man jo et forhold herinde i sin logaritmebryg, men som sagt, det er så den logaritmebryggen, og der er også noget med pKS, som vi ikke nødvendigvis vil afspejle her. Så det vi gerne vil, det er, at vi sådan set gerne vil vide, at i et tidspunkt, hvor vi kender en bestemt pH-værdi nede i den her opløsning, hvor meget findes der så af vores korresponderende syre-basepar på henholdsvis syreformen og på baseformen. Og den nemmeste måde at afbilde det på, det er ved at lave sådan nogle brøkker her. Så hvis vi nu bare kan finde ud af, hvad stofmængden er af vores syre, så kan vi dividere med, hvor meget der findes ligesom af stofmængden på syreformen, plus hvor meget der findes på baseformen, det er jo det hele. Og så kan vi gøre det samme for basen, altså basen i forhold til syre plus base. Og de her to brøkker, det er dem, man kalder for syrebrøkken og for basebrøkken. Hvis vi lige tager et eksempel med dem, så kunne vi se på et eksempel, hvor vi har en opløsning, og der ved vi i, at den er der 0,103 mol af kulsyre, og der er 0,145 mol af hydrogenkarbonat. Så hvis vi skal udregne vores syre- og basebryg, så skriver vi bare formlerne op og indsætter i dem, så for syrebryggen, der må vi få, at den er 0,415. Og gør vi det samme for basen, så kan vi se, at basebrøkken den bliver 0,585. Og det, som er meget intuitivt, og som man også kan se stemmer her, det er, at de her to tal til sammen, syre og basebrøkken, de giver selvfølgelig 1, når man lægger dem sammen, fordi man kigger jo sådan set på, hvor meget findes der ligesom af syre eller base i forhold til det hele, og hvis man så tager de to komponenter og lægger sammen, så må de nødvendigvis jo udgøre det hele. På den måde kan man også godt sige, at det her det er jo sådan set bare, man kan sige, hvor meget der er i procent omskrevet til decimaler. Så hvis man godt vil have det i procent i stedet for, så kan man bare gang med 100. Og så kan man altså sige, at i det her, på det her tidspunkt i det her system, der vil der være 41,5% på syreform og 58,5% på baseform. Det er jo fint nok. Det vi så gerne vil nu, det er, at nu vil vi i stedet for bare at kigge på, hvis vi som kender de her syre- og basebrøkker, og så kan udtale os om procentforholdet, så vil vi gerne se på, hvordan afhænger det i vores system, hvis vi varierer pH-værdien. Og det kan man tegne sådan en rigtig fin graf over her, og den her graf, eller diagram, det kalder man for et Bjerrum-diagram. Så på et Bjerrum-diagram, der har man ud af x-aksen typisk pH-værdien, og op af y-aksen, der har man typisk syrebrøkken, altså fra 0 til 1. Og så er ens system, det er ligesom inddelt af nogle kurver. Og her der kan vi se, at der er to kurver, så vi har tre områder i vores Bjerrum-diagram for kulsyre. Og det skyldes selvfølgelig, at kulsyre, som vi ser på, er en dihydronsyre. Så den kan ligesom først smide en hydron og blive til hydrogenkarbonat. Og hydrogenkarbonat kan så smide yderligere en hydron og blive til karbonat. Så det betyder dybest set, så kan vi have nogle pH-værdier, hvor der optræder flere forskellige, to forskellige ioner, og hvor det vil være forskelligt, hvorfor en af dem, der ligesom er syre og base. Men hvis vi tog vores eksempel fra før, så havde vi jo det system med kulsyre og hydrogenkarbonat, og vi havde en syrebrøk på 0,41, så hvis man går ind og kigger, aflæser herover 0,41, så kan man se, at i sådan et system her imellem de to, der vil vi altså forvente at have en pH-værdi på omkring 6,6. Så det er altså det, vi kan aflæse her. Hvis vi enten kender pH, så kan vi aflæse syrebrøkken, og dermed også regne basebrøkken ud. Eller hvis vi kender syrebrøkken eller basebrøkken, så kan vi regne ud, hvad pH-værdi vil være i et sådan system.
Hvis man så går ind i sådan en linje her, kan man selvfølgelig se, at der vil også være en værdi for det her år, men det vil jo så være, hvis man kigger på et system, hvor det var hydrogenkarbonat og karbonat, der indgik. Så vil man selvfølgelig aflæse en anden pH. Og det er sådan det, man kan bruge det til, sådan et Bjerrum-diagram. Altså en oversigt over, hvor meget er der af hver species, vi ligesom har af vores stof til en bestemt pH-værdi. Man kan så også noget særligt, fordi hvis vi husker tilbage på pufferligningen, så den jo sådan her ud, og der havde vi det særtilfælde, at hvis vi havde lige meget syre og base, så kunne vi noget bestemt. Så hvis vi nu forestiller os, at vi kigger på nu syre- og basebryggen, og der skal være lige meget syre og base, så må det betyde, at syre- og basebryggen bliver det samme, nemlig en halv. Så er der lige meget syre og base. Og havde vi det i pH-formen, så kunne vi indsætte det her, og så vidste vi, at det ville give logaritmen til 1, hvis de her to værdier var 1, og logaritmen til 1, den er 0. Så det betød, at det tidspunkt, hvor der var lige store mængder syre og base, der ville pH kunne aflæse, eller pKs kunne aflæses ud fra pH. Så det må betyde, at hvis vi går ind og kigger på, hvor syrebryggen er 0,5, så kan vi altså aflæse pKs-værdien for den syre, vi kigger på. Og i det her system, der vil der jo være to sådanne skæringer, for der var jo tre systemer, og dermed to syre i alt. Den første syre, det er kulsyren her, og der kan vi se, den må vi forvente, at den har en pKs-værdi på omkring 6,4. Og vi kan se hydrogenkarbonat, som jo også kunne optræde som syre, den må vi forvente her, har en pKs-værdi på omkring 10,3. Og det er så noget af det, som man kan sige sådan rent teoretisk, hvis man får opgivet Bjerrum-diagram, så kan man altid gå ind og måle pKs-værdien for den syre, der ligesom optræder først i ens diagram, og dernæst, man kan sige, også alle de andre. Så havde man et stort system, der var mange hydroner, så man kunne ind og afmåle pKs-værdien for alle dem, når man havde det. Og det var, hvad der var at sige om Bjerrum-diagrammer. Man kan gå ind og se den næste video i rækken her, og man kan gå ind på hjemmesiden og finde opgaver, quizzes og simulationer.